Det her er en krise, som politikerne ikke kan løse selv. Michael Bang Petersen er professor i statskundskab ved Aarhus Universitet og en af landets førende forskere i adfærd og politisk psykologi. Carlsbergfondet har netop støttet et stort forskningsprojekt med ham i spidsen. Alle de andre kriser, som vi har stået over for i den seneste årrække, Mohammed-krisen og finanskrisen, der har politikerne kunne sige til befolkningen, hvis I tager det roligt, så klarer vi paragraferne. Det kan man ikke, når det kommer til en epidemi, fordi det er befolkningens egen adfærd, der skaber problemet og dermed også løser krisen. Under coronakrisen vil han med sit hold indsamle anonyme data for at undersøge sammenhængen mellem myndighedernes udmeldinger, mediernes dagsorden og befolkningens adfærd. En epidemi kræver, at der sker nogle fundamentale adfærdsændringer i befolkningen. Man kan ikke bare læne sig tilbage. Samtidig så er det nogle adfærdsændringer, der skal ske på nogle helt fundamentale områder af vores liv, nemlig hvordan vi interagerer med andre mennesker. Mens krisen står på, høster, analyserer og kvalificerer Michaels hold anonyme data fra myndighederne, pressen, sociale medier som Twitter, Facebook og TikTok, samt data fra interviews med borgere rundt om i landet. Samtidig trækker de også tal fra udlandet for at kunne sammenligne Danmarks strategi med for eksempel Sveriges håndtering af pandemien. Det, der er det centrale, det er, at den sociale adfærd påvirker smitten. Det er den sociale adfærd, som der er i dag, som påvirker smittekurven om 14 dage. Og derfor, hvis man først kan se ændringer i antal smittede, så er det sådan set for sent at reagere. Fordi så reagerer man på et problem, der eksisterede for 14 dage siden. Og derfor så er de her typer af adfærdsdata helt afgørende for, om man kan åbne op, eller man bliver nødt til at begynde at lukke mere i igen. Den store mængde anonyme data, som Michael og hans forskergruppe indsamler, tegner allerede nu nogle klare billeder på vores adfærd under coronakrisen. En af de centrale ting, som vi har set i vores data, det er, hvor utroligt hurtigt den danske befolkning har taget myndighedernes anvisninger til sig. Ganske imponerende at se den hastighed, hvormed det er sket. Og hastigheden er afgørende i en epidemi, fordi en dag fra eller til har stor effekt på smittekurven. En af de ting, som har overrasket mig, det er hele den moralisering, der er sket omkring smitteadfærd, om man så må sige. Det er i høj grad noget, der har udspillet sig på sociale medier, hvor man har shamed folk, der går lidt for tæt på andre, der ikke holder myndighedernes anvisninger. Det er ikke kun noget, som så sker igennem det at skrive vrede opslag på Facebook. Vi kan også se på YouTube og på TikTok, begynder der at opstå sådan nogle videoer, som forsøger at beskrive, hvordan corona-morons optræder på uhensigtsmæssige måder. Så der er ligesom også ved at opstå et helt meme-univers om, hvordan er det, man bør gebærde sig som en god borger under coronakrisen. Det, der er på spil for det danske samfund, det er ikke, kan man sige, bare denne her dikotomi mellem antallet af døde eller økonomien. Det er også, når regeringen og vi som befolkning kæmper for at komme igennem det her uden at se et kollaps i sundhedssystemet. Måske er vi tilbage i den gamle rille om ikke så lang tid. Men omvendt så er det også klart, at en hændelse af denne her størrelsesorden har nogle muligheder for at forplante sig dybt ind i det politiske og samfundsmæssige landskab. Hvis man skal trække nogle paralleller, kunne man trække parallellerne til verdenskrigene, som fundamentalt ændrede den måde, samfundet var bygget op på. Velfærdsstaterne, vi kender fra i dag og tager for givet, er bygget oven på rædslerne fra verdenskrigene. Og på den måde, så kan der også være nogle langsigtede effekter af det, vi ser nu. Det, der er det store spørgsmål, det er, om de langsigtede effekter bliver en styrkelse af samfundet eller en svækkelse af samfundet. Forskningsprojektets data vil på sigt give et indblik i, hvad det vil sige at have været dansker under en af de største kriser i nyere tid. I bagklogskabens lys, så er der ikke nogen tvivl om, at vi er blevet overraskede. På en måde skal vi måske være glade for, at den sygdom, som spreder sig lige nu, ikke er værre, end den egentlig er. Og derfor så er det også helt afgørende at trække så meget viden fra den som muligt, sådan at hvis der kommer en sygdom, man kan også sige, når der kommer en sygdom, som har en større grad af dødelighed, så er vi klar til at håndtere den, og vi er klar til at håndtere den hurtigt.